Personligt tror jeg, at fremtiden for digitale designere i Danmark vil gå i en retning af, hvor det ikke kun handler om skærm. Det handler ikke kun om digitalt indhold på en skærm. Det handler rigtig meget også om at se på menneskerne og brugerne, der skal bruge de her produkter. Det digitale bliver mere og mere en del af vores hverdag og bliver lige så almindeligt som strøm i stikkontakten og vand i hanen. Og derfor så skal den digitale designers rolle også flytte sig fra udelukkende at fokusere på, hvor knapper sidder placeret på en skærm, til hvad for en kontekst de bliver brugt i, og hvad man ellers ønsker at løse med det her digitale produkt. Så jeg tror at der vil altid være brug for dygtige digitale håndværkere og dygtige digitale designere til det visuelle, men der vil også være behov for digitale designere, der forstår den verden, der er omkring det, og måske en lidt mere humanistisk digital designer, end der har været behov for indtil nu. Min rolle som designer her i designkoncernen, hvor jeg er ansat nu, det er overordnet set design af digitale produkter. Og det er alt lige fra websites til skærmløsninger til retail, som vi sidder med lige nu. Jeg sidder både på den visuelle designdel, jeg sidder også på noget af udviklingsdelen, og jeg sidder også med sådan den kortlæggende, strukturerende opgave, hvor det dels er afklaring og strukturering med dem, der laver det tunge bagvedliggende, men også med kunden og deres forventninger og deres ønsker. Og derigennem også, hvad skal man sige, at skubbe på for at finde ud af, hvad er det egentlig, de mener, hvad er det egentlig, vi skal ud og løse. Og sørge for, at der er en ordentlig user experience i alt, hvad der kommer ud herfra, lige meget hvad det egentlig er. Så jeg sidder som den der schweizerkniv, som jeg lidt er nået hen til med de her forskellige lag af kompetencer, der lapper lidt ind over hinanden. Men altså alle sammen i sådan den digitale boldgade. Hele den her netværksdel og små sideprojekter, og selvfølgelig den designvirksomhed, jeg havde i 5-6 år, hvor jeg var selvstændig, den har formet mig rigtig meget. Og været med til at gøre, at jeg har nogle kompetencer i dag, som man ikke nødvendigvis har, når man kommer direkte ud fra universitetet. De her meget hands-on evner til at både kunne designe visuelt, men også kunne programmere og samtidig forstå mange af de teoretiske ting, som man også får med fra universitetet. Den gør, at jeg sådan har flere felter, der lapper ind over hinanden. Og det har været rigtig vigtigt i min karriere, at jeg har været den her digitale tolk på mange måder, som har kunne forstå en kunde og omsætte det til både, hvad programmererne ved, men jeg har også kunne tage det visuelle og få forklaret det til kunderne. Så hele den her sådan lidt bumpy road til arbejdsmarkedet har virkelig gjort noget godt for mig. At jeg har været ude og prøve nogle ting af, og jeg har skabt mit eget netværk, og jeg har dannet mig nogle erfaringer ved at være selvstændig, inden jeg blev fastansat et andet sted.